Her på messen i Düsseldorf bliver der tit og ofte præsenteret nogle designstudier. Jeg står foran et af dem her, fordi Fendt har fået designeren Jette Job til at designe den her campingvogn. Jeg vil ikke sige designe måske, men i hvert fald at indrette den, hvordan hun synes, en campingvogn skal være. Jette Job er en meget anerkendt designer her i Tyskland. Hun har blandt andet lavet den parfume, der hedder Job Parfume. Nå, men tilbage til campingvognen. Som I kan se, så er den designet med blå striber udvendigt, og den blå farve går igen inde i vognen. Der er blå rygertæpper over hele gulvet, der er blå striber på hønderne, der er blåt og hvidt pynt overalt. Faktisk vil jeg påstå, at den har sådan et maritimt look.